Jeg synes, at kombinationen af teori og praksis, det har været rigtig givende for mig i SIGA-forløbet. Og særligt Action Learning-arbejdet har givet mig rigtig mange gode input. Vi har haft en rigtig god gruppe, hvor vi har kunne give hinanden sparring. Og besøget hinandens virksomheder har gjort, at vi har fået utrolig kvalificeret sparring fra hinanden.